Vi har her en terning, som vejer cirka 8 gram og har målene 2 x 2 x 2 cm, cirka. Vi kommer den i noget vand. Og så ser vi, at terningen flyder. Læg mærke til, at næsten hele terningen er under vand. Vandets temperatur er 22 grader. Når terningen flyder, så er opdriften større end tyngdekraften, og vandets densitet er større end klodsens densitet. Så hælder vi noget varmt vand i. Og så ser vi, at klodsen synker til bunds. Nu er tyngdekraften større end opdriften, og klodsens densitet er nu større end vandets densitet. Og det skyldes, at vandet af vand udvider sig, når det varmes op. Temperaturen er nu 52 grader, og så tager vi lidt salt i, og saltet opløses her. Så ser vi, at klodsen er på vej op, og dog. Nu ser vi faktisk, at klodsen svæver, og det vil sige, at tyngdekraft og opdrift er lige store. Kommer lidt mere salt i, får vi klodsen til at flyde, og temperaturen er stadigvæk 52 grader, og grunden til, at klodsen flyder, skyldes, at det saltholdige vand har en større densitet end det rene vand,